Næsten hver femte dansker barn har børneeksem. Langt de fleste forsvinder eksemet inden eller under i løbet af skoleforløbet. Men det kan komme igen senere i livet. Eksemen dog med forbygges ved at snørkle grundigt ind. Børneeksem kan forebygges med hudpleje. Børneeksem kan forebygges med hudpleje. Tip 1. Forebyg børneeksem. Det går helt klart i den forkerte retning. Når ca. 15-20% af danske børn får konstateret børneeksem. Det er en voldsom stigning i forhold til 30 til 40 år siden. Ja, i 1960 var det eksempelvis kun 3% af danske børn, der havde børneeksem. Hvorfor man har set den udvikling, vides ikke med sikkerhed, men børneeksem kan forebygges med hudpleje. Børneeksem kan forebygges med hudpleje. Ja, børneeksem kan forebygges med hudpleje. Tip 1. Forebyg børneeksem. Man kender ikke med sikkerhed årsagen til denne stigning. Men en af teorierne er, at den forbedrede hygiejne gør børn af deres immunsystem ikke tidligt nok i livet bliver udsat for forskellige mikroorganismer. Fordi at børneeksem kan forebygges med hudpleje. Børneeksem kan forebygges med hudpleje. Ja, børneeksem kan forebygges med hudpleje. Tip 1. Forebyg børneeksem. Grigas Lose. Redsnabel@mediaplanet.com. Baby walls, welcome to the family. Vi slår dørene op. På creme med meget fedt.